Stans og forstå, at jeg er Gud, ophøjet blandt folkene, ophøjet på jorden. Stans. Dette lille ord kan i virkeligheden sættes som en overskrift for hele fastetiden. Stans. Stop op. Og hvad er vi mange, der har brug for det? At stoppe op. Vi er mange, der oplever, at vi løber rigtig stærkt, løber rundt til rigtig mange forskellige ting, og samtidig har det der oplevelse af ikke rigtig at nå frem. Der er samtidig en masse forventninger, der er en masse budskaber, ting vi skal forholde os til med mails og en telefon, der bimler med Facebook, med nyhedsstrømmen, med moden, med en hel masse ting, vi skal forholde os til budskaber. Der lyder et stans. Stop op. Måske slukke fjernsynet eller internetforbindelsen, eller hvad det er, der kan forstyrre. Stop. Stans. Bliv stille for Gud, så du kan forstå, at Gud er Gud. Og det er måske sådan en ting, at vi tænker, det har vi forstået, det ved vi da godt, Gud er Gud. Ja, men har du også grebet det med dit hjerte, at Gud er Gud, og det har betydning for alle aspekter af dit liv. Gud er Gud. Gud er Herre. Gud er den konge, vi på søndag fejrer, rider ind i Jerusalem. Stans og forstå, at Gud er Gud. Ophøjet blandt folkene. Ophøjet på jorden. Midt i uroen, mit stille øje i stormen, er du Herre. Hos dig kan jeg puste ud, selv når tornadoen raser og brøler. Du ser, jeg forsøger at løse alt på egen hånd, så længe som muligt. Men nu, Herre, ser jeg. Kun du kan bære alt, jeg bærer på. Kun du kan bære mig. Midt i uroen. Amen.